Børn, nu skal I høre, hvordan I skal føre, hvis I skal til hofbal hos hans majestæt. Det er ikke nok, at I har sjov på klokkat, eller at I er i kræfte sjæne klædt. Først så må I kunne danse nogenlunde, lærer jer kærligt op til jeres kavalier. Men se hovedsagen, det er ind med bagen, og så sætte foden som på mig, I siger. Ja, to, tre, lige ud og vend, højre om og venstre med det samme. Hen til kommoden og til bags igen, og herren vender ryggen til sin dame. Damerne til hofball, ikke med stof, skal købe deres egne bare hud i broer. Den røde lille, det er ikke tilladt, se hvad deres sminker eller valnatoer. Klokken 12 de glade, drikkes chokolade, og der bydes kongelige hvede rundt. Hvor på døring slutter de sidste 5 minutter af denne her, som alle beder om. Ja, to, tre, lige ud og vend, højre om og venstre med det samme. Hent til kommoden og til bags igen, og herren vender ryggen til sin dame. To, tre, lige ud og vend, maven hvor vi ser bliver arme. Hent til kommoden og til bags igen, og herren vender ryggen til sin dame.